Peter Hervild, vi har netop overstået en semifinale, som sluttede med et nederlag i overtid. En kamp, som gik rigtig meget frem og tilbage. Først var Towers foran, og så var den lige, så var Towers foran, og så var den lige, og så tabte vi sidste ende. Hvad kan du fortælle om den måde, kampen bølgede frem og tilbage på? Jamen, det er en kamp, hvor vi starter rigtig godt ud, og har desværre en tendens til i løbet af hele kampen at lukke den tilbage i kampen igen. Og kender ikke rigtig vores mulighed og besøgstid for at få lukket kampen helt. Jeg synes, hvis man så på det udefra, så i starten af kampen havde Kasper Jensen specielt svært ved at finde plads til at løbe med bolden. Og som kampen skred frem, så fik han bedre og bedre plads og fik flere og flere yards. Var der nogle justeringer, som gjorde, at han fik bedre plads, eller var det helt enkelt et spørgsmål om at bare køre på, indtil de andre blev trætte? Nej, vi havde en helt klar forventning om, at Søllerød ville have en mulighed for at lukke løbet ned med de trænere, de har. De har haft noget tid til at arbejde på det. Og vi skulle lige se, hvad de gjorde, for at vi kunne lave vores justeringer, så han fik lidt mere plads at løbe i. Det virkede umiddelbart som om, at begge hold spillede lidt nervøst. Da begge hold havde drives, som kun fik lov til at fortsætte på grund af lange, store straffe til modstanderholdet. Virkede spillerne på dig nervøse forud for kampen, eller var det bare god gameplanning fra begge holds side? Jamen, jeg tror, at begge hold er nervøse. En semifinal, der får følelserne og nerverne, det får lige et tak opad. Og det gør, at vi ser mange af de her lidt dumme fejl fra begge hold. Det var så delt rimelig lige i dag, men helt sikkert 2 halvnervøse hold. Hvis vi så ser en anelse længere bagud end bare i dag, så står Towers nu på hele sæsonen med en stilling, der hedder 10 vundne kampe og 1 nederlag. Kan du her få minutter efter et rigtig trist nederlag finde plads til at være tilfreds med den her sæson? Som træner kan jeg sagtens finde plads til at være rigtig tilfreds med sæsonen, men på et personligt plan, der betyder det ikke så meget, at vi vandt i sæsonen. Men der er jo selvfølgelig også en sæson efter det her, og om et halvt års penge, så går det løs igen. Og hvordan ser du mulighederne for Towers i den kommende sæson, hvis vi skal se det fremad? Jamen, jeg tror, vi har rigtig, rigtig gode muligheder. Altså, Towers har det bedste ungdomsarbejde i Danmark, og det har vi haft i årevis. Og det er også det, der føder ind til det seniorhold, vi ser i dag. Og vi mangler stadig at blive bedre på nogle pladser og til nogle ting. Men jeg ser helt klart fremtiden så værende rigtig, rigtig lys for Towers. Og ikke mindst ungdomsarbejdet, som repræsenterer Towers med både et hold i U16-finalen i år og et hold i U19-finalen. Så helt klart fremtidens hold. Er der nogle ting, som du allerede nu kan sige, at det skal vi arbejde på rent, ikke så måske så nødvendigvis, hvad gælder spillermæssigt, men taktisk set, er der nogle ting, som du gerne vil have, at Towers skal være bedre til næste år end i år? Altså, det er for tidligt at tale om det taktiske, fordi vi har jo ikke fuld overblik over den spillertrup, vi står med næste år. Hverken på offense eller defense, og det bliver vi nødt til først at se, hvad vi har gjort godt med, før vi kan begynde at røre rundt. Men det er klart, at vi har stadigvæk en trup, som har en relativt ung gennemsnitsalder. Og når man står i overtiden, så er det måske også nogle af de ting, som ligesom kommer lidt til udtryk af, at vi har ikke stået her så mange gange før. Vi har stået i en semifinal mange gange, men vi har aldrig følt, at vi har været så tæt på, som vi har følt, vi har været i år. Og det har helt sikkert en betydning, at vi bliver et år ældre, og vi får lidt flere spillere op, og får et år mere at arbejde med folk i. Og sidst men ikke mindst, Towers har været successivt mere og mere succesfuld, mens du har været ved roret. Står du også igen næste år? Det har jeg en forventning om, jeg gør. Tak skal du have.